Der får vi lige lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Sådan der. Lige lidt mere med. På egen film.